sammen og velkommen til den her YouTube-video. Vi har Kai, Milas og Oliver. Og i dag vil vi fyre nogle tricks i Holstebro Heimdalsparken skatepark. Fredagsplads 82A. Det er en plads. Og så har vi også min filmmand, Pau. Papa. Og hvad? Og jeg lader skrive. Jeg fyrer lige dobbelt. Lad mig også. Hvad fuck har jeg ikke herfra? Jeg tager lige en remake og dobbelt. Jeg lader tale. Dobbelt tale. Okay, jeg giver ikke. Hvad siger I? Og jeg... spændende. Jeg lader det. I'm cooked. Sådan. Milas! Er det Milas? Ja. Jeg laver den her. Med begge fødder. BS, prøv at fyre en kickless. Ja, du har knæbeskytter på. Hvad skulle jeg lave? Nu er jeg. He's cooked. Ham der han glemmer hvad han skal lave. BS, prøv at tænke hvis du lander på knæerne der på dækket. Jeg kan ikke lige nu. Finger whip. Husk alle sammen at like og subscribe til Scooter Boys. Like og subscribe. Og hvis I vil have flere videoer, så bare like. Nej, bror. Hvad skal jeg så sige? Sig et eller andet, hvad du føler for. Ham der han er dårlig. Ham der han er dårlig. Ham der han kan finde ud af det. Jeg kan. Ham der han fyrer double whip. Lige herovre. First try. Ham der han fyrer quad. Det er 4. Og ham der han er købt. Han laver dick touch. Double. One foot. Dick touch. Så rammer han. Han kan finde ud af det. Quad. Ham der han lander på knæene. Han er købt. Ham der han laver dobbelt igen. Ham der han laver triple, det kan han bedre finde ud af. Dobbelt. Knipper bare han. Dick touch. Rammer ved siden. Triple. Endelig en der kan finde ud af at køre løbehjul. Han laver den der. Cook eller hvad fanden han kaldte det. Dick grab. Du rammer dækket, det du står på. Han ved ikke helt hvad han laver. Men ham der han ved hvad fanden hvad han laver. 360. He's gay. No, I'm not. You are gay. Double one foot.
Det ved jeg ikke, hvad hedder, men det er et trick. Nu kommer gay-personen. One hand. One hand. Dobbelt, men fejler. BS, hvis du har landet den, så var det kvinde. Ham der, han prøver at lave boy. Boy whip. Han fejler. Ikke ham der. Det var bare spin. Men fejlede. Det der det er rigtig bare spin. Lad os se boy. Det var bare spin one foot. Vi kører... Skal vi køre 180? BS. BS! Det er ham der. Hvad skal vi køre i stedet for box? Flyout. Vi kører flyout lige derovre. Lige derovre. Gang, gang. Ham der siger, giver gang gang. Det er fordi, jeg skal hjem. Det er fordi, hvis I ved, at der kommer en mere, som der er pisse god. Hvor gammel er du? Jeg er 10 år. Nej, prøv at det han faktisk siger. Han er 10 år, jeg skal hjem og i seng. Nej. Jeg ved det ikke. Jeg fik den gratis. Var det ikke triple? Ham der, han skulle hjem, men det kan han ikke finde ud af. One, two. Stick grab one foot. Stick grab one foot. Kickless one foot. Alle sammen kan kun finde ud af at lave one foot. Skal jeg lande den så? Ja, ham der han blander den BS. Han fejler. One hand. Stick grab. Kickless. Kickless one foot. Det har du at sige til dit forsvar. Han ved det ikke. Bare whip. Nej, one hand. I don't know. Hop. Sådan der lander man den. Så lander jeg lidt dobbelt. Men ham der, han skal hjem og i seng. Han er 10 år, han skal hjem og i seng. Double tail whip. One foot. Bare spin fail. Hvor meget prøvede du på? Jeg skal hjem, vi ses. Han skal hjem og i seng, han er 10 år gammel. Lad være, jeg ikke skal i seng. Hvad skal du så? Jeg skal spille Fortnite. Han skal hjem og spille Fortnite. Han skal ikke i seng endnu. Ja, jeg tager i seng klokken 10. Han tager i seng klokken 10. Ham der. Så skal jeg have lidt mere. Hvad? Skal jeg have lidt mere. Eller skal jeg lige se Big Wang? Big Ram, jeg ved ikke hvad det er, men det. Han skal hjem og i seng. Hør nå. Ikke i dag. Jeg er klar, at verdens bedste dans på løb. Sådan er det, når man skal hjem og i seng, og man er alt for træt. Hej. Hvorfor har jeg Danmarks flag på mit hjul? Han laver double tail whip. Ham der han forstyrrer os. Double tail whip. One. Ham der, han er gay. Fuck dig, jeg er ikke gay. Jeg er ikke engang gay. Smiley. Så skal der være lige... Hvor er det han? Er det den der? Ja.
Så skal der lige være den der smiley. Vent. Men jeg skal lige give et smiley til dig. Sådan her. Nu er der smiley. Hey. Dobbelt. Flyt dig bare, Kai. Og en fiskbånd på hendes telefon. Ej, du siger til, at vi er egentlig brændte. Ja, jeg skal hjem og spille Fortnite. Og i Fortnite skal jeg i seng. Ikke? Ham der, han siger, han skal hjem og spille Fortnite, og i Fortnite, der skal han i seng. Det vil sige, han skal i seng. Han er 10. Nej, jeg skal ikke se. Nu vil ham der snakke mere. Hvis den her, den får, lad os sige, 20 likes, 25 likes, så laver vi egentlig terminalen eller brændte. Det han sagde. Og så tager vi kameramand med. Det han sagde. Og det er mig, der er en god Gucci-kameramand. Ja, du er faktisk kameramand. Jeg er den faste kameramand. Milas, ignorerer du os med vilje? .360 one foot. BS, har du noget at sige? Jeg har noget at sige. Jeg lander 360. Han laver 360. Det er 180 grader rundt, tror jeg. Eller 360. .360. Han siger, han er for lækker. One, two. Ham der, han kan så lige lidt out. Men ham der, han er den bedste af dem alle sammen. Men han er også træt. Big Air. Big Air. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det det her. Det er et Big Air. Ja, med tilløb. Læs en tøj. Wow! 360 over box. Det var kickless. Det kan ham der finde ud af. Double tail whip. One foot. Sidste træk, og så er der en afslutning på videoen. 2 sidste tricks. Godt.